Det er sådan lidt sjovt. Jeg har fået det her nye kamera. Vil I afprøve det? Jeg skal ned i kælderen på grund af... Jeg skal lige tjekke til fyret. Det er lidt koldt. Den tænder man. Sådan der. Satan, hvordan gør man her? Det er det. What the fuck? Hvad helvede er nu det? Det er en eller anden maske, mærkelig. Det er meget mærkeligt. Jeg ved ikke engang, hvor det der kommer fra. Besynderligt egentlig. Faktisk rigtig meget besynderligt. Så skal lige slukke. For der lidt. Mærkeligt. Det er sådan en lidt mærkelig maske, det her. Jeg banker sgu på. Hey, Omi! Så der med. Hey, jeg lige købte det her nye kamera. Hey, fint. Hvorfor ikke? Ja. Sejt, mand. Wow, det er sgu da for cool. Det er sgu da bare totalt nice, det der. Mega. Hvor fanden har du købt det henne? Ja, online. Elgiganten. Ja, det var sgu... Prøv at se, jeg fandt den her. Hvad er det? Hvad kalder den? En eller anden maskeagtig. Dude, prøv lige her, tag lige. Skulle du tro det her? Jeg har aldrig set noget lignende. Det er da helt vildt. Der står noget. Står der nu? Ja, der gør. Der står... Ja, det kan jeg ikke, når du står og skygger inden for det hele, jo. Undskyld. Det lyder som noget oldegyptisk japansk et eller andet. Oldegyptisk japansk. Det ser vi på mange film. Your mind. Nå. Hvad tror du, der sker, hvis jeg tager den på? Du skal nok... Nej, du skal ikke tænde den på. Hey. Hold op. Hvad er det værste, der kan ske, var? Jeg mener, helt ærligt. Den kunne suge din hjerne ud. Hva? Du har ret, der kan ikke ske noget. Haha. Hvor er du sjov, hva'? Sjov. Ej, lad nu være. Hvorfor, mand? Du skal ikke tænde på. Ej, jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Hvad nu, hvis der er en eller anden, der pisser på den eller sådan noget? Hold op med at være så bange. Se, der sker jo ingenting. Hey, det er faktisk kønnere. Ha, lad nu være. Stop screwing with me, man. Hjælp. Okay. Hey, det er ikke sjovt mere. Au. Du slog min fod. Hallo, nu er det ikke sjovt længere.
Okay, så går jeg altså bare. Æder den kage for mig selv. Ej, lad nu, helt seriøst, dude. Lad nu være. Kan du mig lige væk? Eller, jeg sagde det jo. Men Mick er her ikke længere. Du er sjov, Ej, ved du hvad? Kom nu. Få en kop kaffe. Jeg vil ikke have kaffe. Jeg vil have dig. Vil du have mig? Ej, jeg er ikke på det hold, du. Færdig. Ja, det her. Er det en ske? En kniv. Wow. Jeg dør af skræk. Det burde du. Hey, lad nu være, inden du kommer til skade. Det er dig, som burde komme til skade. Okay, helt seriøst, lad nu være. Bjørk. Hvad fanden er du gang i? Det er det, jeg sagde. Du er færdig. Ja, du er så. Helt seriøst. Hold da kæft, hvor er det for mig. Du er færdig, siger jeg. Du er så færdig nu, du er. Nu er du færdig. Hold nu kæft. Ej. Hvor er det, du er? Du går slet ikke fra mig, hva'? Hvad vil du mig? Ingen flygter fra mig. Hvad vil du mig? Slå dig ihjel. Fordi du har vækket min dybe søvn. Jeg har sovet i 10.000 år. Det vil jeg desværre ikke tillade. Hvem er du? Jeg er dit værste mareridt. Mit værste mareridt. Hvis du flygter fra mig, så finder jeg dig. Jamen, jeg så skal føre dig helt til helvede. Jeg går til politiet. Politiet! Du har ingen anelse om, hvem jeg er, knægt. Du er min. Dø, kælling! Okay. Jeg er lige blevet angrebet af en eller anden mærkelig ting, som har besat min bedste ven. Siger, han har sovet i 10.000 år. Og han har lige prøvet at dræbe mig. Jeg må hellere gå indenfor. Jeg skal ringe til politiet.
Og min mobil. Nej! Hvor blev han af? Emil, stop så! Sagde du ikke, du skulle lidt af med mig? Du får mig aldrig i live. Du har ret. Det får jeg aldrig i live. Men jeg får dig i hvert fald nu. Jeg ser, du er færdig. Færdig. Jeg kan lugte dig. Din folkeskole. Jeg ved, hvor du er. Please. Hvad siger vi? Please. Lad nu være. Jeg har aldrig gjort det noget. Du må hjælpe det ud. Godt nok, Tommy. Jeg burde tage et par kilo. Ja. Men du, vågn op. Vågn op. Her. Drik det her. Hvad fanden var det? Det er farligt, hvis du skulle føle dig tørstig.
syg. Nej, nej. Måske er det dig, der burde få masken på. Please. Lad mig gå. Her. Nej. Tag den på. Hvad sker der? Et monster! Et monster! Du er færdig. Du er færdig nu. Til mig. Ja. What the fuck? Hvad fanden var det, mand? Helt ærligt. Hvem gemmer sig den? Nej! Nej! Jo. Hæ? Hvem sagde det? Tag mig på igen. Nej, hold op. Okay, stop. Hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp. Nej, trapper. Shit.